Hej og velkommen til den her video. I dag vil jeg lave en video om, hvad jeg har af fyrværkeri. Lad os bare komme i gang. Jeg har den her, så det er så mange. Jeg kan ikke huske, hvor mange gram der er i det. Der var 150 dele, så vidt jeg ved. Så har jeg købt et stort juniorsortiment. Jumping Jack. Shit. Fokuser. Men der er i hvert fald 2,52 gram i. Så har jeg købt 3 pakker mini Bjørling på 50 stykker til. Og der er 6 pakker af dem på. Og der er fokus her. 38,4 gram kul. Og 7 stjerneskud. Jeg ved ikke, hvor mange gram der er. Den her. Det er så mange. Jeg ved ikke, hvor meget der er i. Så det. Og den er sgu tænder. Der var rødvinsspændis. Der er 18 gram i alt 1,5 gram per stykke. Det er ikke har vi ildsøg, som i, det er ikke ildsøg. Der står, at der er 2,2 gram i, og dem er der 4 af. Happiness container. Det er kendt som, eller springvand, det er kendt som happiness container. Der er 5,8 gram. Og det må undskylde, hvis det larmer, det er bare fordi vaskemaskinen og den er lige sådan af. Undskyld. Og storbits. Og 5 gram i lem. 5 gram olie hver. Og 50 gram i alt. Jordsul. 1,4 gram i, og dem er der 12 af. Så lige siger, jeg er klar til at lave en lille test bagefter. Så er der nogle flere. Snortop. Vivlstrøm. Der er 4,5 gram. Så de der 18 vivlen, der var i. Og små blitzlys, jeg ved ikke, hvor de er, de ligger her et eller andet sted. Og så har jeg købt 2 stumper. Sikkerhedsbriller, 2 gram. Husk altid sikkerhedsbriller og batterier. Der købte vi et og et sådan. Vi købte kun 2, men vi fik 3 batterier. Og her der er det, vi tester lige om lidt. Og der er egentlig lidt hver her i det her sortiment, der er det ene, vi lige skal have med. Og undskyld, hvis der lige ikke kan kunne høre så meget. Og jeg var ude. Mine forældre, de var ude og hente det i dag. Jeg havde bare fortalt, hvad vi skulle have. Og så havde jeg taget 3 pakker vivlvind, men de købte 6 pakker. Det er en rib. Men det var lige meget. Så har jeg lidt ekstra. Vivlvind, /moonflower. Der er egentlig også noget i det her sortiment her, som jeg ikke har fortalt. I se, heksehyl, flere quacking balls, moonflower, nogle sjove snoretop, ting. Jeg vil simpelthen finde resten her. Jumping Jacks der. En masse vivl i bunden. Jeg tester snart med min bror. Jeg kommer til at stå senere. Eller i morgen. Nej, i dag.
Nå, men det var alt for den her video. Vi ses senere. Hej hej.